kan godt mærke, at hjertet banker lidt. Han er tilbage, som vi kender ham. Det virker. Ej, der er bare lyst. Ligger jeg i min seng efter at komme hjem fra træning, og ligger egentlig stadig lige med mine talepapirer og min PowerPoint slide, fordi at det er i morgen. Jeg skal op og til den her mundtlige eksamen eller mundtlig fremlæggelse omkring mit projekt, som vi jo har brugt hele semesteret på. Mens man ligger her og prøver på at øve det og sådan noget, så det er bare, det er lidt hårdt, og ja. Det bliver spændende at se, hvordan det går i morgen. Hej! Vi skal ned i, i laboratoriet og lige hente en sensor, som jeg skal bruge til min projektfremlæggelse. Og hvornår er det, du skal komme i det? Jeg skal til om 20 minutter. Jeg er lidt nervøs, men jeg er også spændt. Altså, vi har lige hørt fra de andre, der har lige været overbet. De er meget søde, så det skal nok gå, men det er altid lidt spændende. Nu må vi se, om der er nogen herinde. Det ved jeg faktisk ikke. Der er låst. Ej, Kasper, for helvede. Nå, så må vi lige op og have fat i Kasper. Kasper, der er låst ned til laboratoriet. Altså, enten så har jeg... Ej, der var låst. Jeg mener det. Ja, det er meget. Jeg stod der 100% på dig. For helvede. Ja, der var altså låst. Helt sikkert. Det her, det er vores laboratorie. Det larmer lidt. Alle de her sensorer her, det er dem, vi har lavet forsøg med. Alle 19, 20. Der er nogen, der er døde undervejs. Der var låst dernede. Jeg siger det bare. Hej, Pia. Jeg kan da godt mærke, at hjertet banker lidt. En lille smule. Mere og mere. Det er også fordi, man ikke lige ved, hvad de spørger om. Så man vil gerne kunne svare på det hele. Med et godt svar. Men det mest trælse ville være at skulle sige, det ved jeg ikke. Så nu må vi se. Virkede det med? De har ret mange stik der. Okay, cool. Nå, vi ses. Hej. Hallo. Vi er tilbage. Vi er ved en praktikplads. Ja. Og vi skal ud og lege med en robot i dag. Den der, vi skal ud og køre med. Det er en af de store. Og så kan man så styre den fra tabletten af, og så kan man også give den instruktioner om at tegne en fodboldbane, eller en amerikansk fodboldbane, eller et juletræ, måske, hvis man er heldig. Det virker. Man skal bare trykke på knapperne. Ja. Hvad synes du sådan selv har været den største forskel på det med at være her i praktik og have et helt almindeligt semester på skolen? Det der med, at ens arbejdsdag er 8-4, i stedet for den er 8-, hvornår jeg nu er færdig med den aflevering, jeg har glemt at lave. Og man har fri i weekenderne. Altså, der er aldrig noget, der presser mig på i weekenderne. Jeg kan tage hjem til familien, min kæreste er, vi kan tage på en weekendtur. Sådan. Det synes jeg har været fedt at få en almindelig hverdag, i stedet for at man hele tiden skal tænke over, hvad er det nu, der kommer næst. Jeg skal lige finere. Nu tror jeg, den skal til at tegne stjernen på toppen af juletræet. Så det bliver lidt spændende. Finalen. Vi har sendt en drone op, så vi kan se det juletræ, om det ser ordentligt ud. Og det håber jeg lidt, det gør. Ellers så er vi lidt på skideren. Så det ikke er ikke en fyresæde lidt på dit bord, så? Ej, nej, jeg er færdig lige om lidt, så det kan det ikke nå at gøre, tænker jeg. Og det er pisse svært at fyre en praktikant, det har jeg fået at vide. Så de kan bare prøve. Og du har fået en ny hat, har jeg lagt mærke til? Ja, det er fordi, det er blevet pisse koldt udenfor. Eller ny og ny. Men ja, jeg har skiftet ned med en, der kan gå ned i den varme. Så bliver det sådan lidt Paddington. Nu skal vi se, om det er pisse koldt. Ned med den drone. Det gik meget fint. De var godt nok søde. Dejligt. Overstået. Done. Videre. Vi er done med projekt.
Ja, lige indtil vi får rettelser den 23. Men det kan vente. Nice. Okay. Lad os gå ned. Jeg tror, det giver mig en ro i maven at vide, at jeg har en mundtlig og to skriftlige. Så nu ved jeg sådan lidt, okay, til den mundtlige. Det her gik godt, så burde det også, altså det skal nok gå det hele. Men jeg ender ikke på, at jeg ikke nok skal få det pisse dårligt alligevel. Fordi det kommer jeg helt sikkert til. Jeg synes, jeg kan mærke på min krop, at jeg er meget mere træt og brugt, og hovedet er sådan, det kører hele tiden. Altså man bliver meget forstyrret af det, synes jeg, det gør jeg selv. Og jeg er dårlig til at lægge det fra mig. Så jeg tænker også, altså, når vi skal julehygge os piger i aften, så vil jeg også prøve at lægge det fra mig så godt jeg kan, men det vil jo hele tiden køre om i hovedet, at man har noget, man har noget at give sig til hele tiden. Så skærer du bare. Nu kan jeg få lov til at gå fra Paddington til indendørs Magnus. Du er tilbage. Jeg er tilbage, som vi kender ham. Nu skal vi ud og forhåbentlig drikke kaffe og ikke lave kaffe. De sidste 5 måneder er gået skide hurtigt. Jeg vil sige, at jeg er blevet mere selvstændig, siden jeg startede herude. Jeg kan godt mærke, at jeg føler mig meget mere moden og mere parat på at skulle tage et voksenjob. Og arbejde på lige fod med alle andre herude. Det er sådan lidt øv på en eller anden måde, at man skal til afsted, men jeg er jo så heldig at få lov til at være studiemedarbejder herude. Så jeg er stadigvæk mod at få lidt robot i mine fingrene. Så jeg ser frem til at komme tilbage, men det var også fedt at være her. Jeg har faktisk lige gået i gang med at pakke julegaver ind. Fordi at som den der søster, man er, så er man jo blevet sat til at ordne gaver. Selvom man har travlt. Så det er faktisk lige det, jeg sad og fikset nu. Det bliver dejligt at komme hjem til jul. Lige 4 dages fri til jul har vi godt kunne holde. Så det bliver virkelig dejligt at komme hjem. Jeg vidste ikke, sådan, tror jeg, rigtigt, da jeg startede på uni, at der er sådan det her med eksamensperioden, og de ligger vidderligt i julen og i januar. Og det tror jeg kom lidt bag på mig første år, sådan, wow, okay, det kommer til at gå ud over julen, det her. Men nu har jeg lært at leve med, at det er 5 år i mit liv, hvor julen lige er ekstra stressende. Og så efter det, så kan man jo holde jul, som man plejer, forhåbentlig. Hej. Hej, skat. Skal jeg med hjem til jul nu? Ja. Yuppie. Jeg tror, at det, der har ændret sig fra at bo hjemme til at flytte hjemmefra, er, at julen er speciel på den måde, at nu kommer man faktisk hjem til jul. Man har ikke set sin familie i lang tid, og så kommer man hjem og skal rigtig bare sådan hygge, god gammeldags familiehygge, og folk har pænt tøj på, og vi får julemad, og sådan alle er der og nærværen. Så jeg tror, det er det her med sådan, det er bare noget andet at komme hjem til jul nu. Det glæder jeg mig ret meget til. Det tror jeg, det er sådan. Det tror jeg, det er det specielle ved julen er nu. Velbekomme. Tak. Glædelig jul. Glædelig jul. Ja, det var så den jul.